Så er der sgu kultorvsstemning. Ja. Ja, det er simpelthen, det kunne næppe være bedre endnu. Vi har fadbamser, solskin og jazzmusik, og Torbjørn har iklædt sig sit allerspragledeste tøj. Cowboyvest. Det lærte Vibeke Hein altid sine børn. I går ikke ud for en dør uden at huske cowboyvesten, ellers bliver I forkølet. Cowboyvest, og der er Metallica-mærker på. Sådan. Så ja, jeg giver KB fuldstændig ret. Det er sgu en herlig dag. Hvor varmt er det? Det er et sted 25, 26, 27 grader, tror jeg, lige her. 25 grader. Ja. Og hvor kold er øllen? Øllen, den er... Er den isen, den er kold? Skødebåden er 4-5 grader. Er det koldt nok? Det er fint nok. Ja. Det skal bare drikke hurtigt. Og med disse vise ord, så slutter vi herfra.